Jamen, jeg fik det ud af det, at jeg ligesom fik opfrisket mit førstehjælpskursus. Jeg har et fra tidligere, men det ligger nogle år tilbage i min læretid, så jeg synes, det var rigtig godt at komme på det igen og få det opdateret, kan man sige. Og blive mindet om nogle af de ting, som er vigtige ved førstehjælp. Så det synes jeg var godt. Kurset handlede jo nok, altså der var jo lidt fokus på det her med hjertestop for eksempel, ikke? Og det kan jo komme, hvad enten det er i vores branche eller andre brancher, men det kan jo lige så vel være maskinulykker eller et eller andet med blod og ting og sager, men så er det også vigtigt, at man ligesom handler på det og sørger for, at ikke at folk bliver dårlige og får tilkaldt noget hjælp lynhurtigt, ikke? Det vigtigste er, at man gør noget, altså frem for ikke at gøre noget. Man skal ikke være nervøs for at handle på noget, også selvom det måske ikke er nødvendigvis er det rigtige, men bare at man gør noget. Det synes jeg var godt at få med derfra. Og man fik prøvet det der med hjertemassage igen og sådan nogle ting. Altså det, jeg tror, det er godt lige at prøve det, fordi man måske lige glemmer, hvordan det er, og hvor hårdt man skal trykke, og de der rytmer og intervaller, man skal arbejde med. Og det er heller ikke sikkert, man kan huske det, når man står i situationen, men det der med, at man ligesom får genbesøgt det der, det tror jeg er rigtig godt. Det var godt for mig i hvert fald. Der er kommet nu med de her hjertestarter, der hænger rundt omkring. Nu fik vi prøvet den, og sådan noget. Det var jo nyt, og det synes jeg var meget vigtigt at få med på sådan en kursus, fordi de hænger jo rundt omkring. Og står man i en situation, hvor ja, så kan det være rigtig vigtigt at have prøvet det. Så ikke man er bange for at gå hen og åbne det skab og tage kassen ud og handle på det. Ikke? Det synes jeg er vigtigt. Jeg har jo haft to oplevelser privat, hvor man kan sige, hvor førstehjælp har været afgørende. Den ene situation var, altså jeg var ikke selv deltaget i den, men jeg var vidne til den. Den ene var en situation, hvor vedkommende blev reddet. Og den anden var så en situation, hvor vedkommende ikke blev reddet, fordi der ikke kom førstehjælp hurtigt nok. Så man kan sige, at førstehjælp set i det lys, giver lige pludselig meget mening. Så det er afgørende, at man kan komme til at yde førstehjælp så hurtigt som muligt. Jeg er glad for, at firmaet her tilbyder de her førstehjælpskurser, for jeg synes, det er vigtigt, at man gennemgår det. Og selvom flere af os har været på førstehjælpskursus tidligere, så synes jeg, det giver værdi at få det genopfrisket. Og så kan man sige, at det nu med hjertestarteren, det er jo for de fleste af os, så det er jo noget nyt i førstehjælpskurset. Så jeg synes, det er super vigtigt, og det synes jeg er godt, at firmaet gør det. Helt sikkert.